Hallo, bonjour tout le monde. Et bienvenue. God undervisning kræver god uddannelse, og lige nu har lærerne et stort behov for efteruddannelse. Det vurderer 7 ud af 10 lærere, viser en ny undersøgelse, som Megafon har gennemført for Danmarks Lærerforening. Jeg synes ikke, jeg får den efteruddannelse, jeg har behov for som lærer. Jeg synes, at det er for lidt at være sikret 12 timer om året, det vil sige 36 timer over en 3-årsperiode. Jeg kan ikke nå at komme nok i dybden til, at jeg for alvor kan bruge det i min undervisning. Lærerne har store ambitioner for den undervisning, de giver eleverne. Derfor har en relevant og seriøs efteruddannelse stor betydning for, at de kan levere kvalitet i undervisningen, også 10 år efter, de har taget læreruddannelsen. Det mener næsten 80% af lærerne. Jeg har tidligere været på årskurser inde på DPU. Og det har været noget, der virkelig har sat sit præg på den måde, jeg har undervist på. Det har været noget, der har sat dybe spor. Og faktisk ikke kun i min undervisning, men i hele måden, vi underviste på i den afdeling, jeg var i. Eleverne kunne mærke det ved, at undervisningen forhåbentlig blev meget mere tilpasset den enkelte elev. Og den blev meget mere individuel, og det blev meget mere baseret på, hvad er det forskerne mener er godt lige nu. Hvad er det for en vej, vi skal gå? Men selvom lærerne siger, at det er afgørende for undervisningens kvalitet at få fyldt ny viden på med jævne mellemrum, oplever næsten halvdelen, at de ikke har mulighed for at få den relevante efteruddannelse. Lige nu trænger jeg voldsomt til noget efteruddannelse inden for mit ene fagområde, som er fransk. Og det gør jeg, fordi siden jeg blev uddannet for 10 år siden, har jeg ikke fået noget efteruddannelse inden for det område. Men der er sket rigtig meget i verden. Verden er blevet meget mindre. Vi har fået mange nye medier, vi skal kunne forholde os til, og som det var rigtig vigtigt, at vi kan inddrage i undervisningen og lære eleverne at inddrage. Muligheden for efteruddannelse er ikke bare dårlig lige nu. 6 ud af 10 lærere siger, at muligheden for at få relevant efteruddannelse er blevet markant dårligere i løbet af de sidste 5 år. Vores mulighed for at få efteruddannelse inden for de sidste 5 år er klart blevet forringet. Jeg tror faktisk, det er 5 år siden, jeg sidst var på et stort kursus inde på DPU. Jeg synes, det er fantastisk, at man vælger at bringe efteruddannelse ind i diskussionen om vores kommende overenskomst. Jeg synes, det må være et krav, at vi sikrede et minimum, helst et maksimum, et pænt antal timer af uddannelse. Min bekymring går bare på, at man i kommunerne vil kringle den sådan, at det ikke er den uddannelse, vi selv ønsker, men det er den, de har råd til at tilbyde. Og måske har Malene Nyenstad noget at have sin bekymring i. I hvert fald viser en helt aktuel budgetrundspørg fra Danmarks Lærerforening, at cirka halvdelen af kommunerne er på vej til at spare på lærernes efteruddannelse i 2011.